Hey Mark, har du set det sne udenfor? Gud ja. Men det er jo også, tredje advent jo. Så apropos udenfor, så tænker jeg, at vi i dag skulle tale med vores kørende sælger. Og se hvad de har at sige her til. Som vi kan se, så er vi i fuld gang med at gøre nisse klar her i Skandinavien. Og hele nisse-teamet er samlet i dag. Og når vi nu er samlet, skulle vi så ikke have en lille nisse-joke. Banke, banke på! Hvem der? Ja. Kenneth! Kenneth, hvem er det? Kenneth, du er den omrutede. Rutert med den. Nå. Jeg kalder mig en elektrikernisse. En vatnisse. Jamen som Bo siger, så er vi i gang med julen her i Skandinova, så sig hej til vores... Men hov, vi mangler jo en nisse. Vi mangler vores tekniske nisse. Hej, jeg er den nye tekniske nisse. Og fra den første dag kan I møde mig ude på landevejen. I må have en rigtig god jul, og tilbage op til Bo. Husk at vores flotte nisse-team, de bringer en masse julegaver ud i form af gode tilbud, god vejledning og gode råd. Og så glæder vi os til i 2024 at byde velkommen til vores tekniske nisse, Claus, som bliver en del af salgsteamet. Rigtig glædelig jul. Glædelig jul! Oh, det var da super hyggeligt at høre fra kønne sælger og se, hvad de går julehygger med. Og på måde, så kan vi jo se Kim kunne godt kronskæg. Så det synes jeg altså blev flot. Men vi er slut for nu af, vi kan hygge videre, og så ses vi til den fjerde advent.